Hej, mit navn er Tim Latimer, og nu skal jeg fortælle dig, hvordan du laver en rigtig god smashburger. Det, der er vigtigt ved en smashburger, det er selvfølgelig, at den kommer på panden, og så skal man smashe den, altså gøre den så tynd og flad, som man overhovedet kan. Her der er noget helt almindeligt oksekød, jeg har kuglet op i 100 gram. Jeg sørger for at have en god varm pande med lidt olie på her, fordi den skal jo have skorpe. Det er den her Maillard-effekt, eller lad os kalde det karamellisering for nemheds skyld, som vi godt vil have. Jeg har et stykke bagepapir eller pergamentpapir her. Det her stykke papir, det hjælper ligesom med, at den ikke hænger fast. Og så skal det altså gå stærkt. Den er varm, og så gør vi sådan her. Godt lige dreje lidt rundt, hvis man kan det her, sådan så den kommer helt ud. Sådan der. Prøv lige at se der. Den skal slippe selv burgeren, så den klar til at blive vendt. Dejligt med lidt røg i køkkenet. Tjekker lige en gang. Ja, prøv lige at se der. Dejlig stegeskorpe, det er det, vi godt kan lide. Der kommer lidt mere salt på. Så kommer min ost på. Der kommer bare lige et stykke ost på der. Og det er jo klart, sådan et stykke ost der, det kan jo ikke bare smelte, hvis det ikke får noget varme ovenfra. Her, der har jeg min gasbrænder. Lyssvær. Jeg brænder lige osten lidt her. Smelter den. Også for at få den der dejlige smoky flavor ind i osten. Og jeg er altså ikke bange for at give osten lidt farve her. Jeg synes ikke, det gør noget, den får lidt brune eller sorte spots. I en god burger, der skal altid 2 bøffer, så vi laver lige en til her. På med den der pergamentpapiret. Ikke være bange for at smashe den godt og grundigt. Det er det, det handler om. Prøv at lægge mærke til alle de små huller, der begynder at komme i den, hvor fedtet det begynder at stå og boble op. Så synes jeg, så har man smashet den godt, når fedtet ligesom trænger op igennem den. Så er den tynd nok, synes jeg. Prøv at se, om den er der. Ja. Lidt ost på. Og lidt hygge. De skal ikke ligge på panden i 8 minutter på hver side. Så bliver de helt gennemstegte. Derfor lægger jeg osten på med det samme. Sådan. Prøv lige at se det her. Nice, hva'? Så smelter den lidt af det ost, der måske har stået og størknet lidt. En lille smule barbecue sauce, det kan jeg godt lide. Sådan der. Wow! Har helt klassisk, meget simpel burger. Der er ikke noget salat eller tomat eller noget som helst i. Det kan man sagtens komme i, men det behøver man ikke. Det der, ikke? Velbekomme.